Men man mangler bare blodet. Ja, ja, ikke så meget blod. Blod, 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 blod. Okay. Kom, jeg har altså fået nogle sindssygt lækre rester. Yes. Rester. Rester. Masser af rester. Og... Er det en fodboldkage? Det er det. Men nu er der mega meget glasur på, ikke? Hva? Det skal der ikke være. Det tænker jeg lige, at vi bare lige sådan lige skærer fra. Der på fingrene. Se, så har man sådan en helt græsplæne her. Væk med dig. Bum. En slimet græsplæne. Prøv at der er ikke noget galt med slimet græsplæne. Nej. Så det er bare ned med... Vil du ikke smutte lidt af det her? Jo. Sådan. Du har vasket fingre, ikke? Jo, jo, jo. Hvad skal ske? Og så noget af det her også. Bare. Yes. Ned med et. Altså det gode ved rømmekugle er, at du kan komme lige præcis det, du har lyst til ned i det. Bare det kage. Og så ned til det der. Ja. Der skal der noget marmelade. Lidt marmelade. Kom, så nu er der chokoladekage i. Ja. Og sådan en marmelade. Og med, man kan næsten komme alle slags kager ned i. Ja. Du ved, sådan noget, sådan nogle kager med creme på, muskager, det går ikke. Altså, det er selve kagen. Ja. Så hvis man har det, så kan man bare skrabe det væk, ligesom vi skrabede det her glasur væk. Ja, ja, hvis der er flødeskum, så bliver det surt. Ja, det er ikke, det er ikke så lækkert. Skal jeg, må jeg godt gøre med at røre, så fylder du bare i. Ja, du kører bare. Så skal der også noget kakao i. Ja. Bum, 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 bum. Kan du dufte, hvad det er? Åh, puh, ja, det er rommesens. Ja. Det skal ellers er det en rommekugle. Ja, men det smager ikke rigtigt, for det dufter det er lidt... Ja, man skal ikke så meget i, for det, der er det stærkt, ikke? Jeg skal bare sådan... Ja. En lille squeeze i. I Japan, ikke? Jo. Der laver de sådan nogle... hvad hedder det? Æbleskiver med blæksprutte ind i. Hvad det hedder? Tak. Ja, jeg husker, det smager mega godt. Takoyaki? Ja. Ja. Æbleskiver med blæksprutte. Ja, det smager dejligt. Så mayonnaise og soja ovenpå. Det er næsten sådan en æbleskive, vi laver i dag. Bare meget trøffelagtig og mere tung. Og mere kage. Og uden æbleskive. Og også på lidt frutte. Men man kunne godt blive æbleskiver, ikke? Ja, ja, ja. Det kunne man sagtens. Altså, det handler om at få mixet kager sådan rigtig godt sammen. Så det her, det tager så lige lidt tid. Hvad mindre man skal være grundigt. Hvad mindre du bruger fingeren? Nej, det skal bare være grundigt. Hvad er der galt med at bruge fingeren? Det er ikke noget galt. Men prøv at se, hvor godt det her det bliver. Jeg står helt rene hænder. Ja, dig, og du bliver klistret af det, og alt er godt. Fikse det der, så kigger jeg lige til chokoladen. Ja. Men skal chokoladen ned i det her? Nej, det er jo fordi, altså, en rommekugle er en rommekugle. Ja. Det kender vi alle sammen. Præcis, og så er det Tivoli drys på og sådan ja, noget, ikke? Men vi skal jo lave de her øjenmonster. Nå, Halloween rommekugle. Har du glemt det allerede? Nej, nej, nej. Ja, ja, det havde jeg. Ja, det havde jeg. Så går man, det er jo faktisk bare, det er jo kage, ikke også? Ja. Kagerester. Hindbærsyltetøj, ja. Kakaopulver og noget romaroma. Ja. Og man kan jo sagtens lave en lille portion eller en stor portion. Det er en stor portion. Det er en ret stor portion. Skal der ikke mere af det her i? Det. Altså, jeg har ret meget her. Okay. Det er fint. Jeg synes også, den er mixet godt nu. Jeg er færdig. Jeg er ikke færdig med at spise. Kom, kan du lige rulle nogle romkugler? Jo. Og så laver vi nogle øjne. Ja, her gerne. Kan du ikke bare lige... Og herover. Ja. Væk fra dig. Ja, yes, godt. Tak. Så skal jeg lave nogle øjne her. Hvorfor laver du blå? Jeg laver øjne. Nå, for sådan, undskyld. Yes. Jeg har jo brune øjne. Det har jeg også. Ja. Men du kan få et blåt øje, hvis du vil senere. Skal der bare lige rulles en lille pupil ud? Det er sådan et arbejde, hvor man skal huske at fløjte, så du ved, at jeg ikke hele tiden spiser. Ja. Ikke? Går? Ligesom når man plukker bær. Øjne her, og min plade her med pupillen, og så skal jeg have skåret dem ud til... Det er ikke pupillen, det der. Det er det der udenom. Hvad hedder det derude? Nu har jeg her min blå til hornhinden, og så skal jeg egentlig bare skære nogle små... Læge bliver han sgu aldrig. Eller øjenlæge bliver han sgu ikke. Det bliver han sgu ikke. Dr. Mikkel, jeg har fået rids i hornhinden. Ja, det bliver jeg gennem knæet. Har du fået rids i hornhinden? Skal jeg rette den til? Nej, ellers tak. Ja. En lille dupper af chokolade. Og sæt på her. Hov. Hvor er min pupiller? Nej, undskyld. Hvem er det? Hva? Du spiste en hel rommekugle. Du skylder en chokolade. Kom, jeg skal rent faktisk bruge nogen. Nå, undskyld. Sorry. Jeg troede, du var en anden. Tag bare lige nogen her. Ja.
fordi nu skal vi til at lave... Ja, der er for 200 kroner romkugle der. Der er ikke for 200 kroner romkugle. Ja, jeg skal ellers skære mere lompenge eller noget. Nu skal du lige, ikke også? Har en romkugle. Tag så en gaffel her. Lige dypper den i chokoladen. Og så skal den ned i romkuglen, fordi så sidder den simpelthen fast. Ned med den, ned. Bum. Sådan der. Og det gør jeg lige ved alle vores romkugler. Prøv det. Chokolade. Og... Længere ned. Bum. Fantastisk. Men det er ret smart. Og så er det faktisk bare at tage den her romkugle, dupper, yes, ned i chokoladen. Yes. Kør den rundt. Er det ikke fint? Nej, hvor er det flot. Og så skal den faktisk bare lige herover tørre. Det der er med hvid chokolade, ja, det er, at når vi nu har en meget mørk masse indenunder, ja, så kan man godt se det mørke igennem. Ja, den er ikke helt kridhvid. Nej, så det vi kan gøre, det er, når den her lige er stivnet, så kan vi give den en tur til. Oh, men ja, det behøver man jo ikke at gøre. Nej, nej. Altså, man kan godt, man ikke? Man kan godt. Går, mens du lige laver de sidste par kugler der, ja, så laver de noget blod. Ikke? Har sådan en ribse, det her. Skal jeg finde kniv til dig? Nå, nej, undskyld, yes, godt. Nej, vi laver spiseligt blod. Jo, fedt. Og det er egentlig bare noget ribsfilet og så noget frugtfarve ned i det. Og se, det ser lidt uhyggeligt ud, gør det ikke det? Jo. Også lidt klamt. Ja, det er lidt klamt. Men det er jo meningen. Men det er jo det Halloween, ikke? Altså, det er jo klamt, ja, men lækkert. Det er mega klamt, ja, og mega lækkert. Og Gorm, så er det faktisk bare at sætte øjnene på. Det har du allerede, ja, gjort. Jeg har sat et øje på. Men det der med, at man skal lige... Det handler om at vente lige til chokoladen er helt, ja, rigtig. Man skal lige vente... Altså, og så glider det af. Præcis. Så man skal lige vente til chokoladen, den er sådan... Jeg tror, den er god nu her. Ja. Sådan halvfast, ikke helt fast. Ja, det er ret sjovt, det her, altså. Ja, er det ikke det? Jo, det er det, altså. Du ved bare sådan lidt... Blod. Ej, hvor sejt. Ikke sejt? Jo. Altså, Gorm, du ødelægger lidt min æstetik. Jamen, det er ligesom, at man lige har plukket ud af, altså, så ja, var sådan en øjenlæge fra... Okay, nu tager jeg den her. Nu tager jeg den fra her den fra den mørke dig side. Kom, du kan kigge på mig. Der fjerner øjnene. Nej. Jo. Det skal være ordentligt. Børneøjne. Med mælk og sukker. Ja, undskyld. Ja. Åbne øjnene og kig væk. Eller jeg ved ikke, hvad jeg skal få. Du mærker nok en lille præng. Men det er god, at jeg har briller på. Kom! Ja! Yeah. Kan du så lade være? Nu er der øjne. Altså, hvad tænker I? Klamme eller lækre? Klamme lækre. Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev i går, men det er jeg. Professor, monstret er vågnet. Jeg snakker ligesom om, at jeg skal på toilettet, men ikke rigtig har tid til det. Det er ligesom Poul Krebs, når han synger. Så nu, sommer, skal vi virkelig på toilettet. Man skal også indspille en sang om dig.